Ja, det er ikke nemt at holde afspærringen effektiv. De kører på kryds og tværs. Ja. Du er også en på vej ind. Se, der kommer de. Vi skal lige vide, hvad side vi skal passere på, så vi kan komme om bagved. Men i det store hele, så klarer de det selv. Han lægger nogle gange hækken til os og lige standser fronteften. Det er ligesom det skal være. Kan selvfølgelig bare ikke ramme de der jernpæle der. Selv gummibåden derovre med Per der, den er i stand til at trække. Så tager vi lige en vending igen. Vores båd den kan kun dreje sig højre, når den bakker. Så se der lige over bag molen, der står den første pæl, som den skal fastgøres ved. Der er meget små tolerancer. Det er noget med 5 mm mellem de to pæle der skal passe til.